af Peter Bye Andersen og Nana Mortensen tætpakkede kørebaner og biler, der snegler sig afsted. Det er virkeligheden på motorvejene flere steder i landet. Men på den stærkt trafikerede Motorring 4 i hovedstadsområdet har man stort set fået sat en stopper for trængsel i eftermiddagsmyldretiden i den sydgående retning. Rejsetiden på Frederikssund Motorvejen er også faldet med flere minutter. Det viser en analyse fra Vejdirektoratet, der har evalueret udvidelserne af Motorring 4 og Frederikssund Motorvejen, der tallet i brug i 2013 og 2015. Motorring 4 blev dengang udvidet fra 4 til 6 spor. Læs også, trængslen på vejene stiger, 4 løsninger på fremtidens trafikproblemer. Ifølge rapporten sparer trafikanterne årligt 732.000 timer ved ikke længere at sidde i kø. Og det glæder transportminister Ole Birk Olesen, LA, at investeringen i flere spor har virket. Resultaterne er positive og pengene givet godt ud. Rejsetiden er blevet mindre, hvilket gør, at bilisterne kan komme hurtigere på arbejde. Det er irriterende at spilde sin tid i trafikken, siger han. Ole Birk Olesen erkender dog, at de ekstra spor ikke har løst trængselsproblemerne på strækningen. Rapporten viser, at rejsetiden stort set er uændret i den nordlige retning mod Ballerup i morgenmyldretiden. Det skyldes, at det er kommet flere biler på strækningen. På Motorring 4 nord for Frederikssund Motorvejen er rejsetiden lige frem steget. Læs også, kører forsinkelser på motorvejen, der er kommet 25%. Flere biler på 7 år hos FDM, Forenede Danske Motorejere, er administrerende. Direktør Torben Lund Kudes, glad for, at trængslen er blevet meget mindre i sydgående retning om eftermiddagen på Motorring 4. Det er rigtig meget tryk på trafikken i det her område. Det har givet en lettelse for en del trafikanter og den daglige pendling, at man har lavet de her udvidelser, siger han. Han påpeger dog, at udvidelserne ikke har løst alle trængselsproblemer og efterlyser en helhedsplan, der skal få bugt med de proppede motorveje. Det er tankevækkende, at vi i et land som Danmark, hvor man normalt har godt styr på tingene, overhovedet ikke har styr på, hvordan vi fremadrettet skal udvide vores infrastruktur og vejnet, siger han. På ministerkontoret er Ole Birk Olesen da også klar på til at forbedre vejene. Jeg er helt enig med FDM. Vi skal gøre meget mere, og det vil vi også gøre. Når vi kommer ind i 2021, er der igen penge til at investere i nye veje. Og det trænger vejene til, både hovedstadsområdet og resten af landet, siger transportministeren.